Ja. Jeg har besluttet, at jeg vil lave en video af, hvis man var fanget i en madras. Altså så, hvordan man vil overleve. Så det skal jeg prøve. Det bliver fandme sjovt. Ja, jeg skal i madrassen nu. Nu skal jeg ned i madrassen. Så er madrassen. Sidst, det er rigtig god timing. Så nu skal jeg have åbnet døren. Okay, det er sådan lidt svært, hvis man bor i madras. Men jeg har en hånd fri hernede. Hernede. Hej. Du var ude på toilettet. Ja. Du var ude på toilettet. Så. Ja, jeg har tisset lidt. Ja. Så. Og skal vi rykke op? Bare kom ind. Bare lige kom herind. Så nu skal jeg rykke op. Og hvad kender det bliver en anden ting. Slip. Yes. Fy. What the fuck? Så hænder. Det er godt, jeg kender mit badeværelse. Nå. Nu skal vi have noget vand. Eller noget. Jeg vil ikke for en hund. Hej Max. Nej. Hvor er du hen? Jeg er ikke. Jeg kan fornemme dig. Der. Det er hans nummer. Yay. Vil jeg spise nogle vaniljekrans? Ej, så lige købe noget for nede. Skal vi have noget spille tør noget ned med? Nej, det er svært. Og når man skal sove. Jeg er træt. Så går man ind og sover. Så kan vi lyse. Så, godnat.